Og så har vi lige nogle spørgsmål i forbindelse med. Første spørgsmål. Har der nogensinde været involveret i matchfix? Nej, det har jeg bestemt ikke. Okay. Der har jo ikke været særlig mange sager i Danmark, så dem der har været, det ved, dem kender jeg nok godt med ham Wigman, så det har jeg ikke. Men der var jo et her i går med en anden division. Ja, det er rigtigt, det læste jeg faktisk godt. Ja. Han havde spillet på sin egen kamp eller et eller andet, for 100 kroner eller hvad det var for noget, så det var jo ikke fordi det var stort, men det tæller jo alligevel, og det er selvfølgelig dumt at gøre. Ja. Hvad er din holdning til matchfix? Jamen altså, jeg har klar afstand fra det. Altså, det er mega ødelæggende for ikke kun fodbold, men for alle sportsgrene i sig selv, hvis folk begynder at spille på egen kamp. Og, altså, det går jo fuldstændig imod det princip, der hedder fair play. Når man begynder at, kan man sige, at spekulere i egen kamp og resultater og sådan noget. Det er selvfølgelig det er en balancegang, fordi alt, hvad der er penge i, det er også nemt at gøre kriminelt, men jeg tager klar afstand fra det. Jeg synes, det er noget mærkeligt. Hvorfor tror du, folk gør det sådan? Hvorfor tror du, folk vælger at spille? Det er de lette penge, ikke? Det vil være nemt kan man sige, at lave et resultat måske, som man kun selv kender til jo selvfølgelig, og når man kan spille på alt efterhånden, lige fra volleyball til fodbold, jamen, så er det nemt at påvirke. Og det er nok primært derfor, det er de lette penge, folk de kan hente på det. Har du nogensinde overvejet det her match? Nej, aldrig nogensinde. Altså, jeg har ikke engang overvejet det, fordi risikoen er simpelthen for stor, og det går ikke igen. Det går imod alle mine principper. Det gør det jo også, men det er slet ikke noget med det at gøre. Det er det hele tiden bare det der med at skulle stille op for ikke at gøre sit bedste. Det går imod alt, hvad jeg har kæmpet for hele min karriere. Hvorfor tror du, der sidder masser af folk, som spekulerer i at kunne lave nogle lette penge, og penge det er mange gange det, der styrer verden, og folk ønsker, kan man sige, og det er derfor, det bliver et problem, det er fordi, at folk de kan se, at kan de påvirke en til at lave et overraskende resultat, hvor kan man sige, at odds måske er odds 5, og du får 5 gange pengene, så det er nemt for folk at ændre som resultat, så det er derfor, det hurtigt bliver et problem. Så har jeg ikke med. Nå, tusind tak. Super tak. Det er godt.